Det er jo lidt sværere, fordi det handler om, der bliver lidt mere indviklet. Altså, fordi det, som folk ikke vil have, når de går i supermarkedet, det er udsolgte varer. Yeah. Det er simpelthen det værste, vi ved. Altså, hvis vi har en indkøbsseddel, og der står, at vi skal have de her 10 ting, og vi kommer derhen, og nogle af tingene er der, så bliver vi simpelthen så sure. Yeah. Så det er bare det værste, der kan ske. Og det viser alle undersøgelser. Det er ikke engang noget med pris. Eller man får tit, at det, som folk går mest op i henne i supermarkedet, det er pris. Det er det ikke. Det værste, de ved, det er, når de varer, de skal have, ikke er der. Så for supermarkedet, der gælder det jo om at ramme lige det antal varer, som de forventer, folk har tænkt sig at købe i den her uge. Men lidt over. Fordi de må ikke risikere, at der bliver for lidt. Så de skal hele tiden købe så tæt på som muligt, hvad de forventer, folk vil have, men en lille smule over. Fordi de har ikke råd til at løbe tør. Fordi hvis vi kommer derhen, og vi for eksempel skal have havregryn, og der ikke er mere havregryn, så bliver vi sure, og så går vi et andet sted hen. Og så er det ikke sikkert, at vi gider komme der næste gang, fordi sidste gang jeg kom, der havde de sgu ikke mere havregryn. Ja, det gider jeg ikke. Så de har simpelthen ikke råd til at have udsolgte varer. Så de skal jo ramme der, hvor de er lige over. På den anden side, så er der ikke nogen fidus i et supermarked af at købe for meget. Nej. Fordi hvis de ender med at have købt for meget ind, rugbrød eller hvad ved jeg, og så smider noget af det ud, det får de ikke penge for så. Ja. Så supermarkederne har jo ingen interesse i madspil. De har kun interesse i at ramme lige så præcis som muligt. Men altså, som jeg siger, en lille smule over. Ja. Det skal helst være en lille smule over, for at vi netop ikke løber tør for varer. Og det kalder man hen i supermarkedet, det kalder man at disponere. Ja. Det er ordet for det, ikke også? Så for supermarkedet gælder det om at disponere så rigtigt som muligt. Og det gør de rigtig meget for der er penge i det for dem. Der er ikke penge i det for et supermarked ved at smide mad ud. Det har de ingen som helst interesse i. Så for supermarkedet, der gælder det altså om at disponere rigtigt. Og der er ingen idé i det for dem overhovedet at stå og smide mad ud i en container om bagved.